Hej alle sammen. Jeg vil lige starte med at sige, at jeg glæder mig rigtig meget til at se jer alle sammen den 29. maj. Det her om en 2 måneders tid, så flyver jeg hjem til gamle dejlige Danmark. Kære mormor og morfar, mange tak for invitationen til jeres guldbryllup. Jeg er ked af, at I kunne komme, men det er altså lidt svært. Og så er jeg sikker på, at I er glade for at spare de mange penge på den der kuvert, som jeg ikke spiser op. Eller de der, I ved, 2-3 kuverter, jeg spiser for. Og ja, så selvfølgelig, så må I nøjes med den her tale. Og så selvfølgelig alle de her dejlige, vidunderlige mennesker, der er mødt op her i dag til at fejre jeres guldbryllup. I to vil altid være noget helt specielt for mig. I er nogle af de mest fantastiske mennesker, jeg kender. Og I har opnået noget helt fantastisk her i livet. Jeg tror, jeg kan være enig med alle i det her rum, når jeg siger det. Og I har været der til at støtte familien, uanset hvilken slags hjælp vi har brug for. Jeg kan huske, at vi havde brug for hjælp, da vi byggede om. Og vi fik da lige lov til at flytte ind hos jer, da det blev lidt koldt i huset, fordi de tog vinduerne ud. Så det er rigtig glad for. Så ja, apropos det, gæstfrihed, det er noget, jeg masser af. Om det så er at lade familien bo hos jer i noget tid, eller om det er at holde en familiefest, eller holde en fødselsdagsfest, og så bare at hjælpe med alt, hvad der nu hører til, når man holder sådan en fest. Så det tror jeg, det har givet os alle sammen i familien uforglemmelige minder. Og I er virkelig hjertet af familien. Så skål på det. Men det er da heller ikke alle søde sager, jeg skal sige her i dag. For I er lidt kække. Mormor har jo altid været den der lige skal række tungen, når man kører væk i bilen, og kalde en sankelben. Og morfar, han skal især jer på det seneste, og han skal vise, hvor stærk han er, og I ved. Og så skulle han lige give en et bjørnekram og sådan noget, og presse rigtig godt til, så man kan se, hvor stærk han er. Eller give en det der faste morfarhåndtryk, som vi alle sammen elsker. Det der meget faste håndtryk, som vi alle sammen elsker. Nå. Men uanset hvad, ikke desto mindre, elsker jeg stadig. Og jeg vil ikke ændre på de personligheder, jeg har, uanset om jeg kunne eller ej. I har på det seneste endelig fået brugt noget af kassen. Det synes jeg er rigtig godt for jer. I har været på en masse rejser. I har været på Cuba. I har været i Jordan her for nylig. Og jeg ved, I også har været i Kenya og Ghana og sådan noget. Det synes jeg er rigtig sejt, at I vælger at bruge nogle af pengene på oplevelser og tage ud og se verden, nu når I endelig har råd til det. Og jeg ved jo også, at I har fået taget nogle fantastiske billeder på de her ture. Så jeg synes, det her det er den fantastiske mulighed til at minde jer om, hvor meget jeg glæder mig til at se de billeder, når vi nu en dag får lov til at se dem. Så måske en lille idé til dig, far, på din nye tradition, du har oprettet din Tippen 13'er til juleaften. Får vi morfars billeder at se inden enden af 2016. Men skål nu på det. De meget fortrolige billeder, som ingen kan se. Men billeder eller ej, vi elsker vores bedsteforældre, som altid har taget sig rigtig godt af os, og I har været en del af den hårdt arbejdende sociale arv, som jeg håber, jeg en dag kan tage del af. Fordi jeg tror, når vi alle sammen på et tidspunkt skal forlade det her sted, så er det måske ikke så vigtigt, om vi forlader en masse penge. Det er ikke vigtigt, om vi forlader et kørekort. Det er vigtigt, at vi forlader nogle værdier, som vi alle kan lære at tage del af. Fordi
det er noget, jeg virkelig synes, jeg kan samle op for jer to. Det er nogle hårde værdier, som virkelig er brugbare her i livet. Så med de ord, så vil jeg sige hjerteligt tillykke med jeres guldbryllup. Mormor og morfar, længe leve. Hurra, hurra, hurra. Og så er det lange hurra! Ja, jeg savner jer rigtig meget alle sammen. Jeg elsker jer alle sammen rigtig meget. Det skal jeg aldrig nogensinde glemme. Og så ses vi snart, når jeg kommer tilbage til Danmark.